Wait, what? Okay, må jeg lige se den dragt der? Lol. Den er fed! Nej, hvor den fed! Men den er jo virkelig overvægtig. Okay, velkommen tilbage, gutter på dem i den anden fund, og i dag, der spiller vi endnu en gang Spider-Man Miles Morales. Og jeg ser simpelthen, at der er en forbrydelse i gang, hvilket jeg rigtig godt kan lide selvfølgelig, fordi de skal bare nakkes, de forbrydere. Og tusind tak for at tage rigtig godt imod den sidste video med det her. Jeg ved godt, at den var jo lidt sent ude, kan man sige. Eller i hvert fald, der havde gået lidt tid. Nu skal jeg lige klare dem her. Og det er jo fordi, at jeg skulle til eksamen, og nu kommer der flere, mand. Og I var så søde at sige held og lykke med eksamen og alt muligt. Det sætter jeg virkelig stor pris på. Det gør jeg, der er kun en eksamen tilbage i det her semester, og så skal jeg skrive mit kandidatspeciale, hvilket er super, super fedt. Men nok om det. Nej! Så I katten! Det var den, vi fik sidste gang. Virkelig fedt. Virkelig, virkelig fedt. Den var med. Okay, er den også med i den her? Okay, ikke lige den. Men vil jeg da have flere afsluttere. Kan vi ikke lige få det? Jeg vil have flere afsluttere, så skal jeg have mere kombo. Sådan der. Kom her. Nu skal vi lige have en. Dig. Er katten med? Er katten med? Er katten med? Jeg håber, katten er med. Nej! Jeg vil have katten med. Det var sygt sagt. Okay, så i dag, så skal vi prøve at se, om vi ikke kan finde ud af, om der er flere sidemissioner, som vi kan køre. Der var en, der skrev ned i kommentarfeltet, hvordan man fik en sidemission frem. Og det var vist, at jeg skulle klare alle de her onde eller bad guys' steder. Jeg kan ikke lide Underground og Simon Kriegers steder her. Men okay, det var sygt nok. Vi fik nogle aktivitetspoletter. Skal vi lige se her. Vi har dragter. Altså, vi rocker den kat. Det kan jeg lige så godt sige. Det er bare det, vi gør. Og så har vi selvfølgelig også det er kun, når man låser op for det der nyt spil plus. Det kan vi gøre til sidst. For jeg er ret sikker på, at så man er den samme karakter, men man starter et helt nyt spil. Og det har jeg ikke lige lyst til lige pt. I hvert fald. Men det kan vi gøre for at låse den op. Og så har vi selvfølgelig her gennemført alle Underground Roxanne Roxanne skjulesteder, yes. Og så var der den her spider-træningsudfordrer, den sidste prøve. Okay, det der spider-træningsudfordrer, tror jeg godt, vi kan klare, for jeg er ret sikker på, at vi kun mangler én, hvis jeg ikke tager meget fejl. Men det er sikkert også den sværeste, som jeg har givet op på. Så lad os lige prøve at kigge her. Hvordan er det nu, de ser ud? Jeg tror, det er den der. Jeg tror faktisk, det er den der, fordi prøv at se her, hvis jeg går ind på evner, så ligner det, da i hvert fald af de her udfordringsevner, at jeg har dem alle sammen, undtagen lige den der. Så lad os prøve at se, om vi kan få den. Det kan sagtens være, at jeg tager fejl. Det gør jeg nok højst sandsynligt, men vi kan lige så godt prøve. Så jeg er ret sikker på, at den var hernede, og det var så, at det så det er en udfordring. Yes, let's go. Lad os prøve at tage den. Jeg er ret sikker på, at det var sådan noget med, at man skulle kamuflere sig. Og jeg kan huske, at jeg prøvede den i sådan en time, og jeg simpelthen ikke kunne finde ud af lortet. Altså, det var, ja, det var faktisk, for at sige det mildt, noget rigtig B. Ej, faktisk diarré, vil jeg så helst at sige. Det var nok mere det var. Men lad os prøve igen her, og så se, om vi ikke kan lave det til en flot kage, i stedet for en lortekage. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lyst til at tale så meget om lort i dag, men lad os bare køre. Lad os bare køre. Ja, det er stealth. Det er sådan, hvad altså, vi skal være usynlige. Eller hvad? Desarmer alle bomberne. Jo. Okay, vi skal desarmer alle bomberne. Godt. Men skulle jeg ikke gøre det stille og roligt? Det var stealth, jo. Lad os prøve at se, hvad den går ud på ved at sætte os her. Okay. Så der er nogle bomber. Men jeg gør mig klar til hvad? Det er så mere bomberne uden at blive set. Okay. Ups. Ja, og jeg er død. Allerede der har jeg fejlet. Okay, først så skal vi altså lige finde ud af, hvordan i alverden vi klarer den her. Så okay, jeg rører derhen, ikke? Godt. Dig. Der sidder en der også. Hvordan får vi dem væk? Vi gør sådan her. Ja, far. Dig, du er sikker. Kom herop. Nice. Sindssygt. Dig. Kom nu. Nå. Men jeg kan ikke hoppe derned jo.
Du skal komme herhen. Ser han mig? Kom herhen. Kom nu herhen. Ja, tak, sådan der. Sindssygt godt. Og nu der skal vi så, jeg tænker, vi stealth for den. Hopper vi ned. Og så skal vi desarmere den. Okay, og så tænker jeg faktisk, at vi lige laver sådan en her. Jo, tak. Og så, det synes jeg bare lige, skulle være med til det der. Jeg kunne godt have klippet det ud, men det er da meget sjovt, man nyser en gang imellem, ikke? Måske ikke lige her i den her tid, men lad os lige se, at du er sikker. Lad os lige nakke dig. Det er super. Og den der behøver vi ikke lige have på mere. Og hvor er der flere bomber overhovedet? Men hvor er der flere bomber? Hvor er der flere bomber? Der er bomber derovre. Jeg ser dem. Derovre. Okay, og ham der, han står og kigger. Så det er ikke særlig godt. Så lad os lige nakke ham. Men du er i fare, simpelthen. Fra hvem? Fra ham? Hvem kigger på dig, måske? Jeg har en idé. Lad os tage den her, og lad os gøre sådan her. Godt. Og hvad så? Så trykker vi 3-2. Skal vi vente på ham der at komme over, eller hvad? Jeg skulle måske trykke allerede nu. Men der kommer en til, jeg kan få 2-1. Ej, jeg får en dårlig tid. Hvordan skal man gøre det her? Fast? Kom nu. Bling! Nice. Og hvad med dig? Du er i fare. Godt. Du er sikker nu. Super. Så nu, der kan vi nakke dig. Og du kigger derover. Hvad? Er de stadigvæk? Men de er ikke døde? Hvordan kan de ikke være døde, når jeg har... Ja, altså... Skal man så bare gøre det igen, eller hvad? Sådan der, nu døde de. Og nu er du sikker. Men jeg tør ikke rigtig at gå derned, før jeg ligesom også har fået den her. Ej, jeg får den dårligste tid nogensinde, guys. Sorrels. Nu må vi lige gøre det samme her. Er du sikker så? Så er du sikker. Okay, jeg kan godt se, hvordan man skal gøre det hurtigt nu. Men... Hvad du ikke? Shit. Kan vi ikke bare nakke dig? Kan vi ikke det? Eller, altså, er du sikker nu? Eller er du fare? Ej, der står også en derhen. Har man slet ikke set? Er der flere bomber? Der er ikke flere. Er der ikke kun 2 bomber? Nej, der er 3 bomber. Okay. Vi får den værste tid, guys. Men okay. Det er også fair nok. Lad os prøve at se, om vi ikke kan desarmere den her bombe. Vi kan jo bare gøre sådan her. Kan vi ikke det? Sådan der. Altså, desarmere bombe. Super, og nu skal jeg passe lidt på. Nu skal jeg passe på sådan der. Det er stressfuldt. Det er sygt stressfuldt. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er derfor, jeg ikke har klaret den. Det er fordi, jeg ikke kan finde ud af en skid. Se, nu er vi der ved lorten igen, ikke? Det er sgu ikke særlig godt. Jeg ved ikke engang, hvor den sidste bombe er. Er det bare mig, der er blind, guys? Det er bare mig, der er blind. Den er derhenne. Lad os gå derhen, så. Og så tager den. Det der, det var en, jeg vil sige, en kongetid. Fordi at vi, der er ikke noget, der hedder stress her. Der er slet ikke noget, som skal hedde stress. Trofæ opnået. Altså, jeg tror altså mere, at jeg er fæ end... Ej, jeg tror sgu også på det. Så lad os bare sige det. Hvad er det her for noget? Du gennemførte alle udfordringerne. Ja, tak. Bonus, ultimativ bonusudfordring. Okay. Tag til ESU, hvis du tør. Selvfølgelig tør jeg det. Peter Parker, det er... Godt. Sidste udfordring, låst op. Nice. Ny sidemission, låst op. Fantastisk. Lad os lige se. Dragten. Kan vi få den så? Den sidste prøve. Okay, så vi skal bare lige klare den sidste prøve. Og så kan vi simpelthen få den dragt. Hvilket er sygt nice, faktisk. Selvom jeg ved ikke rigtig, om jeg vil af med den her kat. Jeg synes, det er den bedste dragt, der nogensinde har været i Spider-Man, for at være helt ærlig. Og ja, det er kun på grund af, at der er en kat. Altså, prøv at høre. Sådan er det bare. En kat, det er svært, og så skulle det lige være en hund. Jamen, altså, hund og kat, de er begge to søde, så. Ja. Hej, Miles. No problem. Hvad skulle jeg gøre for dig? Jeg skulle gøre et eller andet for Peter. Jeg ved ikke lige hvad, men det finder vi måske ud af.
MJ's profile opened by calling her cold, calculating, and humorless. Ja, okay, så jeg tror, at MJ, hun skrev et eller andet omkring Sable, derhen, hvor de nu er. Og så nu skulle hun vist hjem igen, tror jeg. Men jeg er ikke sikker. Jeg læste ikke lige det hele. Men okay, fordi at Peter, hvis du ikke ved det, så er Mary Jane og Peter Parker, de er et eller andet sted hen for at hjælpe Sable International i hendes land, eller hvor det nu var. Fordi der var vist en borgerkrig. Okay, så sidste udfordring. ESU. Mit universitet. Vent. Okay. Vent, okay, så der er sket... Altså, det kommer an på, i hvilken film. Fordi det, han lige sagde, det var, at vi skal genopleve hans universitetstid. Og det kommer an på, hvilken film, at det er fra. Jeg står her. Oh. On the very first day of class. What? Hvad? Okay, er det... What? Okay. Ja. Jeg ved ikke engang, hvad jeg kigger på. Nå, det her. Wax. Det der, jeg tror, jeg skal op på et tag. Den vej kan jeg ikke lige køre. Hvor er han? Nå, der. Wow. Slap af. Vi skal derop af. Vi skal derop af. Gå nu derop af, Miles. I stedet for at tale. Det er lidt irriterende. Sådan her. Vi har faktisk klaret Vulture en gang før i det gamle. Ja tak, så jeg ved nogenlunde, hvordan man gør. Men jeg er slet ikke sikker. Ja. Okay, lad os bare lige gøre det igen. Sådan der, og så tager vi lige den der. Boom, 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 boom. Let's go. Der var den. Og... Ja tak. Sindssygt. Og wax. Prøv lige at se det der, det er jo sindssygt. Kan vi gøre det? Nej, hvor blev han af? Nå, vi dræbte ham bare, eller hvad? Det var en hård kamp, men han var svækket. Så netop, som jeg troede, jeg kunne vinde, så kom Rhino sikkert. Nej. Nå, så kommer der en bror, okay? Grineren! Wax. Wax. Let's go. Du må sgu da bare være færdig, min ven. Er du ikke det? Okay, så tager vi da bare... Hvad? Hvor blev du af? Det er svært, når det er oppe i skyerne, var det at sige. Oppe i et vetane der. Okay, lad os tage dig. Og så... Ups. Au. Okay, det var ikke særlig godt. Lad os prøve igen. Yes, sådan der. Okay, nu er vi bare imod to, faktisk. Det kan vi godt, det der. Kom, må katten ikke være med? Det kunne være sygt sjovt. No! Juhu! Det er ret sygt, det der. Vi fik den ene. Lad os lige komme derop. Det er sygt svært, når det er sådan, når det er deroppe. Fordi man skal... Let's go! Nu tror jeg, den var der. Det var den ikke. Kom så. Wow! Ja, sådan der. Let's go. Boom. Så, ja tak. Og så en stor. Let's go. Og du er nok snart færdig lige om nu. Ja tak. Jeg vil vende tilbage, Spider-Man. Det tror jeg næppe. Symkaria, ja, det er der, de er. Jeg vidste ikke, der var to. Godt gået. Okay, den holografiske spider-træning er slut. Damn, dragt. Wait, what? Okay, må jeg lige se den dragt der? Den er fed! Nej, hvor den fed! Nøj! Jamen, den er jo virkelig overvægtig. Det var da utroligt. Den er sgu da fed, mand. Nej! Ja, sådan her. Nu kan man se den rigtigt.
Det ligner sgu da dem der fra det der musikband, som jeg lige har glemt, hvad hedder. Eller nogle af dem, som kører på de der motorcykler i Tron. Sygt nok. Okay, men ja, vi kan godt rocke den en lille bitte smule. Det er da egentlig meget godt. Okay, super. Så nu har vi faktisk klaret to af sidemissionerne. Så det her distrikt, det er 100% klaret. Det her, der mangler vi nogle aktiviteter. Sådan en FNSM-app-aktivitet. Og det har jeg ikke prøvet endnu, er jeg ret sikker på. Men vi fandt ud af sidste gang, hvordan jeg fik den der app frem. For det har jeg ikke. Det kunne jeg ikke finde ud af. Og herover der har vi en sidemission, som vi kan prøve på et tidspunkt. Så det er faktisk... Men plus at der er en undergrundskasse. Jeg troede, jeg havde fået alle de der undergrundskasser. Det kunne godt være, at vi skulle køre på den faktisk. Fordi at jeg er ret sikker på, at jeg snart med lidt. Jeg er ret sikker på, at jeg har fået dem alle sammen. Jeg mangler en undergrundskasse. Eller undergroundskasse. Nej, jeg mangler også en der. Og jeg mangler også en der. Okay, så lige snart vi har klaret de der tre der. Okay, men vi kan i hvert fald starte med at klare en. Hey Gloria, det var kæresten til hende der på Feast, var det ikke det? Hvornår kommer du og... Hey, ja, jeg er klar. Hun spurgte, hvornår jeg kom og lavede noget arbejde derinde. Men det gør jeg ikke lige pt. Men hvor er det hen? Okay, det var den der. Den der. Nej, der var ikke noget der. Så var det den anden. Aha. Jeg synes bare, jeg så et hul ned. Nej, der. Nice. Nu skal vi ind. Og så skal vi bare nakke nogle bad guys. Og der. Let's go. Roxanne. Hov. Hej. Jeg tænkte på, om jeg ikke måtte give dig en klap-klap sandwich i hovedet med mayonnaise-mad. Det gav nemlig rigtig meget mening. Det ved jeg godt. Jeg er inde. Okay. Endnu en lås der. Det er lige meget. Boom. Sådan der. Og så. Man ved, altså, sådan er det bare. Hvis du slår rigtig hårdt til ting med stød i, og giver det lidt mere ekstra stød, ja, så skal du da nok åbne det. Det er jeg da sikker på. Skulle jeg den vej? Found something while I was poking around security. Jeg håber, jeg skulle den her vej. Lab where they noticed people were getting sick around Newform. Okay, det er så et laboratorium. Maybe we should rethink this whole Newform thing. Hvad for en vej skal jeg? Jeg skal den her vej. Okay, godt nok. Jeg håber ikke, at den der dør, jeg skulle igennem den dør for at få kassen. Nej, der er en kasse der. Er det kassen? Nej, den er åben. Lortekasse. Du skal ikke være åben. Security? Det eneste, jeg vil have, det er den dumme kasse. Åh, ups. Jeg kommer til at ødelægge en gamer-PC. Okay, vi skal finde ud af, hvordan vi åbner dørene. Jamen, det kan jeg godt finde ud af. Nå, der var kassen! Nej! Godt. Okay, nu skal vi se, hvor mange vi så har ud af hvor mange. 33 ud af 35. Okay! Så vi mangler stort set kun to. Det var også det, som vi... Nå, det kan jeg ikke. Det var også det, vi regnede os frem til før, tror jeg. Okay, godt nok. Jamen, så har vi den, så kan vi jo godt skride. Kan vi ikke det? Nej, okay. Lekasen kom ikke fra mit team. Vi anede ikke, at Newform gjorde folk syge. Du får lov til at omformulere. Vi havde ikke hørt om Loyalty et eller andet. Sluk for jeres mikrofoner, så vi kan tale om, hvordan vi indrammer det. Eller inddæmmer det. Mhm. Men altså, vi har jo klaret ham, kan vi sige. Simon Krieger er i, i fangeskab. Hvad? Jeg er ude herfra! Hvordan? Altså, jeg aner faktisk ikke lige helt, hvor jeg skal gå hen. Jeg skal sikkert... Altså, jeg skal jo sikkert derud. Men der er glas for. Så jeg skal jo nok op i nogle vents måske, eller så skal jeg ud igennem døren. Så det er jo godt. Det er jo egentlig et rigtig godt spørgsmål. Lige præcis hvor... derop. Se, man skal bare sige, at man... Nej, det var det, jeg kom fra. Det var det, jeg kom fra. Nå, okay. Godt. Opnås 60 kombi og udfør 5 nedlægninger. Okay. Men hvad var det? Udfør fra vægge. Nedlægninger fra vægge. Okay, sindssygt. Jeg har lyst til bare at gå i krig. Så lad os tage den her camouflage. Og boom. Let's go. Og så går vi ellers bare til den, tænker jeg. Hvorfor ikke? Sindssygt.
du er død. Og bum. Nu skal de dø. Åh, det er nice. Woohoo. Let's go, man. Det er fedt. Okay, og så lad os lige sige hej til nogle af vores venner også, så de kan kæmpe med. Det kunne være lidt sjovt. Som der. Ja, tak. Grineren. Au, lad være med at slå mig i nakken. Det var lidt tavligt, var det ikke det? Okay, lad være med at skyde mig. Sindssygt. Ej, jeg gjorde det forkert. Dammit. Hader, når jeg gør det forkert. Men det sker ikke. Sådan der, og så tager vi lige tilløb. Whoop. Og smid dig over i den anden. Grineren. Det kunne være sjovt, hvis Spider-Man lød som en, som spilte tennis. Det kunne være lidt sjovt. Au, hallo, gider I godt lige at lade være? Gider I godt at lade være med at neutralisere mig? Det gør lidt ondt at blive neutraliseret, må jeg lige sige. Altså, de der laser, dem kan jeg altså ikke lide, de har på mig. Sådan der, okay, lad os lige... Lad os lige få jer. Wax! Og dig. Jeg kan altså ikke høre, jeg kan ikke læse, hvad der sker, fordi jeg lige nu, der koncentrerer mig bare med at ødelægge deres ansigter. Prøv at høre, dit ansigt, det er blevet ødelagt. Øj, hvor ser jeg cool ud. Jeg ligner ham der, DJ'en, Lama DJ fra Fortnite, som jeg ikke ved, hvad hedder. Han hedder... Hvad er det, han hedder? Jeg kan ikke huske noget som helst på stående fod. Altså, hvordan tror I, jeg er til eksamen, guys? Det... Altså, det er bare sådan, jeg kan ikke engang huske at komme til eksamen, men det er bare... Nå, hvorfor er du her? Jeg ved, at det er seriøst, ikke? Au, sådan har jeg det faktisk mange gange. Det er lidt, faktisk lidt forfærdeligt. Men det kan I nok godt genkende. Jeg tror ikke, jeg er den eneste. Okay, lad os lige få nakket den her. Det er faktisk rigtig sjovt. Please lad være med det der! De prøver på at neutralisere mig. Men jeg vil simpelthen ikke blive neutraliseret. Wow, han havde skjold, det havde jeg glemt. Vildt. Ej, lad os være. Og gamle, der kan jeg bare ikke få, mand. Shit. Au. Au. Wow. Oh, jeg er faktisk ved at dø. Det er faktisk... Nej! Pølsemix. Det er slet ikke godt. Da. Don't do it. Ja, tak. Sådan. Så kan jeg lære det. Så kan jeg simpelthen lære det. Okay, jeg skal have noget liv. Jeg lader noget, det var en, der er ret mange. Okay, ja tak. Boom, man. Lad mig være i fred, tak. Nej! Hvor mange gange skal jeg sige, lad være med at neutralisere mig? Nej. Nej, jeg vil ikke dø. Stop. Stop med det der. Kan vi ikke bare lige få en, som ikke skyder på mig? Jo, han der. Hey, du er bare, hva'? Sådan der. Og dig. Op i luften. Og sådan der. Og så kan vi dræbe dig. Puh, ja, det er hårdt at være Spider-Man. Lad mig være fred. Sådan der. Let's go. Super. Altså, hvor mange er der lige? Jeg synes, det er lidt hårdt. Altså, ikke for Spider-Man, men i mine fingre. Sådan der. Let's go. Okay, hvad sker der, hvis man gør sådan her? Og så gør sådan her. Bum. Det var ikke lige det, jeg ville. Jeg vil gøre sådan her. Jeg vil kaste ham her. Helt ærligt, lad være gå op. Jeg vil kaste dig noget mere. Ellers så kan jeg også bare lige nakke dig. Det kunne jeg også lige gøre. Var det det? Ja, det var dem alle sammen. Damn. Det var på et hængende hår. Hvad skulle jeg gøre med den der? Ja. Jeg skal slå til den. Selvfølgelig, det er sådan, at Miles... fikser det hele. Let's go. Okay, ikke helt slå. Jeg skal bare røre det. Boom. Så vi bliver opladet. Og så skal vi køre det et eller andet sted hen, tænker jeg. Yup. Pretty much. Nice. Er det der mennesker, der er der? Nej. Nice. Nice. Okay, så vi skal gå igennem kontoret her. Men Roxxon dirt, det behøver vi jo ikke rigtig mere, faktisk, fordi at, altså, vi har jo, ja,
Altså, vi har jo faktisk klaret hovedhistorien, som er at nedlukke Rockzone, og det har vi jo faktisk gjort. Så jeg tænker ikke lige, vi behøver at høre det. Det er lidt mere til historien. Nu vil vi bare gerne smadre alle de her mennesker, så vi kan få nogle fede dragte. Okay. Nå ja, vi har selvfølgelig også Underground at se til. Men, sådan der. Nice gennemført. Lad os lige se, om vi ikke kan lave nogle... vi har selvfølgelig den her. Og det der alle sammen, det er kun, når man laver et nyt spil plus. Men det vi kan gøre, det er selvfølgelig, at vi kan opgradere, kan vi ikke det? Men den... Åh, hvor er det irriterende, at det alle sammen bliver låst op i et nyt spil plus. Jeg gider ikke at lave et nyt spil plus. Jeg var 100% i alt, og så kan jeg gøre det. Den er også sådan... Okay, men så har vi jo kun det her tilbage, faktisk. Som vi kan lave. Ja tak, ja tak, og ja tak. Sådan der. Nu har vi faktisk gadgets opgraderet til fuld kapacitet. Så har vi dem her. Vi kan jo selvfølgelig tage den her. Hvad er det her? Når du scanner. Jeg kan ikke scanne. Jeg vil have noget fedt. Hvad er et eller andet, der kan eksplodere? Hvad med den der? Camouflage? Jeg gider ikke camouflage. Jeg vil nakke folk, mens de kan se mig. Får vi af frekvensen af fundet ammunition til gadgets? Næh. Du får et... Det er nok fint nok. Dragmodifikationer. Den der måske får øre i... det er ammunition. Jeg tror det var liv. Nå. Okay, men det kan vi altså se på. Lad os lige se på dragte. Det er det, som er lidt mere spændende. Vi har selvfølgelig nogen, som vi kan åbne op for her. Så vi har den her. Og så har vi den her dragt, som vi kan åbne for. Vi har også den her, som vi kan låse op for. Den er eddermame med grim. Men den skal jo tages, så vi kan starte fra en ende af. Starte fra starten og slutte ved slutten, som jeg plejer at sige. Hvorfor ikke? Så den der... Okay, men så fik vi vist også en dragmodifikation. Men jeg er ikke sikker. Vi kan også låse den her op. Bada bing, bada bum. Noise. Og så kan vi ikke låse flere op. Den her, der har vi ikke nok aktivitetspoletter. Okay, men det kan vi få næste gang. Men vi har faktisk i den her episode, har vi fået... låst tre dragter op, hvilket er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Okay, det er sindssygt. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Og altså, jeg skal da have katten igen. Altså, det var en fed dragt. Det er en fed dragt. Jeg ved ikke... Der var den. Jo! Lille misser! Nice. Okay, men det er simpelthen det, som det kunne blive til i den her episode. Hvis du kunne lide den, jamen så bare husk at smash den like-knap. Det vil jeg i hvert fald sætte rigtig stor pris på. Og hvis du ikke subscriber til kanalen, jamen så må du i hvert fald meget gerne gøre det, hvis du har lyst til det, min ven. Og så er der ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej!